Tak skal jeg have. Nu kommer der et moment, som jeg synes er pragtfuldt, fordi det er ligesom, så kan vi alle sammen sådan rigtig komme hinanden ved. Og det er, nu kommer der nemlig en rigtig god gammel evergreen, som I alle sammen kan synge med på. Jamen det er en, jeg er sikker på, at I kender den her til bevidstløshed, og I er velkommen til rigtig at sidde og nynne med, og fløjte med, og synge med, og alt hvad I har lyst. Eller ikke, nej. Stop lige en gang. Hey. Hvad undskyld, jeg er nødt til at afbryde jer, fordi det bliver jeg lidt forvirret, fordi det går lige op for mig, det er slet ikke den her sang, som I kender til bevidstløshed. Det er først den sang, der går efter den her sang. Så den her sang, jamen, det er bare en helt anden sang. Det er, Max han spiller sit skønne arrangement på telefonen. Og den her, jeg vil gerne bede om at lade være med at nynne med på den her, fordi hvis I nynner den, I kender til bevidstløshed, han spiller den der, det lyder af helvede til. Så. Men så tager vi den her. Fint. Ja. Thomas, du må lige hjælpe mig. Hvad? Jeg skal lige have den lidt frem. Kom. Nå ja. Ja, du må lige... Den står frem. Jeg ved ikke, hvad det er. Nu kommer den. Så, ja, nu skal du ikke have travlt. Skal du bare se. Kom nu herhen. Ikke nervøs. Jo. Kig. Jeg kan se det udtryk godt. Kig. Ja, jeg kigger. Værsgo ud. Hold lige fast med dem. Så holder du øje med, hvad jeg laver, og så falder du ind, når det passer dig. 1, 2, 3. Ej, Max, ved du hvad? Ja, det er ikke. Nej. Hvor skal jeg slå? Jeg skal nok sige til. Så. Hvad siger du så? Nej, det kan jeg slet ikke lave. Så er det med. Ja, jeg gjorde det med en. Du havde 4 køller. Jeg kunne gøre det med 1 kølle og den anden bag på ryggen. Tak. Nej. Jeg kan en klassisk med 1 kølle og den anden bag på ryggen her. Den kender I garanteret også, den her. Derop. Jeg kan godt tage den her. Så, ja. Hovedsagen er, at jeg gør det med 1 kølle. Prøv at høre. Det er en klassiker. Nej. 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 Jo. Jamen, Thomas. Nej. Thomas. Kan du spille Fyr Elise? Nej. Så jeg kan en nyhed. En nyhed. Den var god. Det var i hvert fald en Jeg tror, du har lavet noget hernede. Ja. Jeg skal lige have den derhen. Nu skal der boller på suppen. Nej, jeg er ikke sulten. Jamen, det bliver du. Nu skal du se. Jeg spiller noget, og så gentager du rytmisk efter mig. Er du med på den nu? Nu skal du se. Ja, okay. Ja, så flytter lidt. Nej, jamen altså, jeg står her, og du står der. Ja. Er du med nu? Ja. Så er det mig. Det var dig. Ja. Rytmisk altså, efter mig. Ja. Nu kører vi igen. Ja.
Er du der så? Dik. Ja. Nu må Ja, du der. være Jeg har En, to. Den kender jeg godt. Hey, hvor er jeg over med mig.